alle sammen, og velkommen til denne video på RNC. I dag, der tænkte jeg, at jeg vil tage igennem mit teenage-liv. Grunden til det er fordi, at vi har fået en masse nye seere her på kanalen, så jeg tænkte, at jeg vil fortælle lidt mere om min barndom, så I har sådan en idé om, hvem jeg er, sådan at I ikke tror, jeg er fuldtidspsykopat. Hvis det selvfølgelig er, at I følger med i min serie, der hedder Kendte Blogger, der er jeg jo lidt af en... Jeg er ikke helt normal der, nej. Det. Men lad os bare starte ud. Altså mine teenageår, de startede jo, da jeg var 13 år. Sjovt nok. Et år tidligere, da jeg var 12 år. Sjovt nok. Der blev mine forældre skilt. Det kan godt være, I kan genkende nogle af de ting, jeg nævner i dag. Fordi jeg tidligere har lavet en video, der hedder Christians barndom og RNC's historie. Hvor jeg ligesom forklarer min barndom og RNC's historie. Sjovt nok. Men jeg kommer ikke lige så meget detaljeret ind på det. Jeg lægger mere vægt på mine teenageår i den her video. Men hvis det er, I kunne være interesseret i at vide mere om min barndom og historien på RNC, så findes der en blog inde i playlist, hvor der står vlogs, sjovt nok. Der kan I lære lidt mere om både mig og min far. Men ja, jeg vil lige lægge ud med at sige, at da jeg var 12 år gammel, der blev mine forældre skilt. Og det tog meget hårdt på mig. Da jeg var 13 år gammel, der havde jeg meget savn til min far. Det var sådan, at den her film, der lige var kommet ud, Skatteplaneten, jeg spillede den der sang, 'Cause I'm Still Here. Den spillede jeg i cirka 4 år, fordi jeg netop ikke så min far i 4 år efter han forlod Danmark, fordi han gerne ville tilbage til sin familie i England. Så det var rigtig hårdt for mig, at jeg ikke så min far i de 4 år, fra da jeg var 13 til 17, sjovt nok, det 4 år. Så jeg gik altid og spilte den der sang, sådan, ja, jeg er her stadig, og jeg håber, jeg kommer til at se dig en dag igen, og jeg savner dig, og... Ej, nu begynder jeg, nu får jeg snart en tår i øjet af det her. Ej, det går ikke, det her. Vi er altid så følelsesladet, når jeg snakker om det der. Men jeg havde jo altid mine venner, jeg kunne hænge ud med fra skolen, så jeg ikke følte mig alene. Jeg var for eksempel til en fødselsdag her. Det var til min 13-års fødselsdag, og de fleste af dem, de har åbenbart været ligeglade med, hvad jeg havde valgt af film. Der er der en foran der, der følger med, men hun tænker bare, what the fuck er det, jeg ser, mand? Jeg havde jo også familiefødselsdag, der holdt mig kørende. Jeg elsker at bruge tid med min familie. Det kan godt være, at jeg måske ligner en, der er lidt ligeglad, men det er jeg ikke. Min morfar, han ligner sådan en, der tænker, jeg er bare professionel kageskærer. Nu skal I satme gøre det ordentligt, det der, jeg holder fandme øje med jer. Professionel kageskærer. Det er mega underligt at sidde og snakke med jer sådan her, faktisk. Fordi jeg kører jo egentlig bare shows hele tiden, men jeg tænkte, nu vil jeg fandme til at sidde ned og bare snakke med jer direkte, uden at der er noget script, bare at jeg kan snakke med jer fra hjertet af. Det, jeg elsker det fandme, det er fandme dejligt. Jeg var også på ferie med min familie. Her har I for eksempel et billede af mig, som rigtig ligger der, som en strandsild i spidset badetøj, rigtig viser kroppen frem der. Fanden er det, jeg laver, man, helt ærligt. Men ja, efter mine forældre lige blev skilt, så fandt min mor jo en ny mand, som i dag er min stedfar. Her der kan I se det hus, vi flyttede ind i. Jeg kan huske, hvor kedeligt det var at flytte ind i et hus som 13-årig. Man havde ikke en skid at lave. Prøv lige at se det der klamme tv, vi havde der. Ved du hvad, alle jer med flade skærme og biografsæder og højtaler og alt det der, I kan fandme rende mig. Prøv lige, det her fjernsyn, det holder fandme. Jeg var også tit med familien i Legoland. I var ude og kigge på dyr. Så sidder min lillebror der. Og prøv lige at se den der store giraf der. Jeg dræber bare hans drømme fuldstændig. Den er lavet ud af Lego. Det forstår han jo ikke. Det er jo en rigtig giraf. Det er altså en rigtig giraf, Christian. Nej, den er lavet ud af Lego. Er du sikker? Nej, ved du hvad, Kasper? Det kunne måske godt være din giraf. Tror du? Nej. Samme år, der var jeg også til min mosters studenterfest. Jeg er ikke så glad for det billede, der blev taget, fordi der er jeg mindre end min mor. Nej, jeg kan ikke klare det. Hun går meget op i, at hun er 1,59, sådan at hun er tættere på 1,60, end hun er på 1,50'erne. Drøm du bare videre, mor. Da jeg blev 14, der skulle jeg konfirmeres. Kæft, man, jeg så lækker ud på mit konfirmationsbillede, mand. Blusen åben og det hele, man. I dag, der ligner jeg bare lort. Prøv lige at se min lillebror. Det er godt, I ikke kan se det ansigt, jeg laver, når jeg laver lyden. Jeg fandt også lige et gammelt billede fra Halloween 2014. Er jeg ikke bare skræmmende? Er det ikke bare sådan, at I er ved at skrige og skrække derude? Nej. Frygt min træpind med det der sølvpapir, der jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Dengang jeg var 14 også, der prøvede jeg også at gro mit hår langt, sådan at det kunne sådan hænge ned i strimmen og ned af hovedet. Sjovt nok, fordi det der hår sidder. Men nu er det sådan, at jeg er født med tykt og fedtet hår, så det endte med, at det kom til at se sådan her ud. Oh my god. Det var egentlig ikke det værste. Prøv lige at se de der ben der, man. Ligner fandme, at jeg var ude og slikke sol i hvide sand, man. Samme år, der blev min mor og stedfar også gift. Her er jeg fandme også slik, og der sidder blusen fandme også åben igen og det hele. Kæft, jeg altid også taber. Vi fik også fejret jul det år. Det gør man jo hvert år, Christian. Det er fandme flot. Jeg skulle hjælpe med julebaningen. I sidder sikkert og tænker, at han ligner en, der nyder det. Det var så kedeligt, og nu håber jeg virkelig, at min mor ikke ser med. Jeg plejede altid at lave de dårlige, og så skulle jeg selv spise dem. For helvede, mand. Som 15-årig, der begyndte jeg at spille golf. Jeg elsker at spille golf, fordi du udvikler dig som person. Det gør du ved, at du skal lære at tage valg ud på golfbanen. Altså, du kan jo have din caddy, som kan hjælpe dig, give dig køllerne, men i sidste ende, så er det jo dig, der skal udføre slag. Hver gang jeg er på golfbanen, så føler jeg altid glæde, og jeg føler bare, at alle vægte, jeg har på skuldrene, alle bekymringer,
alle bekymringer, jeg har, de bare forsvinder. Her har jeg lige et fint billede af mig, hvor jeg spiller golf. Min kæreste siger, at jeg er blevet fleksibel af golf. Det kan jo kun være en god ting. Jeg havde også spoiler på som 15-årig. Det kan man tydeligt se her. Jeg ligner en af de der Simpsons-figurer, der har sådan en overlæb. Altså, vi har selvfølgelig alle sammen en overlæb. Nu kommer vi nok lidt ind på et seriøst emne. Det er her, hvor jeg foreslår, at I går ind og tjekker min Christians barndom-video og RNC's historie, fordi der kommer jeg meget mere ind på det, som jeg nævner. Da jeg var 15 år, der var det jo 3 år tidligere, at min far valgte at flytte tilbage til England. Jeg indså mere og mere, hvor meget jeg har behov for min far. Men jeg havde jo ikke set min far i 3 år, og det var ved at begynde at tage hårdt på mig. På et tidspunkt, der valgte jeg, at jeg kan simpelthen ikke mere. Jeg har brug for min far, men det er bare som om, at han ikke kommer tilbage igen. Det er bare som om, at han har fundet glæde i England og ikke rigtig har behov for at komme tilbage til Danmark og være med os. Så jeg valgte at, hvis det er svært for mig at snakke om det her, jeg valgte at gå ud i vores køkken, og der finder jeg den skarpeste køkkenkniv, I kan forestille jer. Jeg vil til at skære et langt stykke herfra og hele vejen over. Jeg når i hvert fald 10 cm over. Så ser jeg min refleksion i ovnen, og så tænker jeg, jeg har min familie, jeg har venner. Og så stoppede jeg op, tabte kniven på gulvet, brød fuldstændig sammen. Og det tog mig noget tid at få samlet modet til at fortælle min mor, ikke direkte hvad jeg havde gjort, men at jeg havde brug for hjælp. Og det var så da jeg kom til en psykolog, og sidenhen har jeg gradvis fået det bedre og bedre. Da jeg så blev 16 år, så fik jeg en sms fra min far, hvor der stod, giver du te? Og jeg tænkte bare, det er bare ham. Altså, hvis jeg har set videoer med ham, det er bare hans humor. Han prøver at få mig til at grine. Så går der ikke mere end en halv time. Så holder han ude foran vores hus. Og jeg tænker bare, hvordan skal jeg forklare, hvordan jeg havde det? Jeg var glad, jeg var lettet, jeg var lykkelig. Altså, det var bare hen og kramme ham. Det var, amen, oh my god, man. Øj. Jeg kunne bare ikke have, at han flyttede fra Danmark igen. Jeg kunne ikke have, at jeg skulle miste ham igen. Så jeg valgte at bo ved ham. For jeg vidste jo samtidig, at jeg stadigvæk ville kunne se min familie. Og jeg havde bare brug for at være sammen med min far. Da jeg så blev 19, der skulle jeg tage et stort valg sammen med min far. Fordi min far kunne ikke rigtig tilpasse sig til Danmark. Der var nogle personlige ting, der gjorde, at han ikke rigtig følte, at han kunne blive her. Og jeg var stadigvæk inde i en lille depression. Når først man er inde i en depression, så kan det stadigvæk være meget svært at komme ud af den igen. Jeg havde selvfølgelig håbet på, at min fars hjemkomst ville have gjort noget ved det, men den var der stadigvæk. Min depression hang faktisk fra, da jeg var 13, hele vejen op til, at jeg var cirka 20 år gammel. Så vi valgte at flytte til England, så jeg ligesom kunne prøve at finde mig selv i et andet land, hvis I forstår, hvad jeg mener. Og også prøve at se, hvor min far kommer fra, og at han så kan komme tilbage til England og være glad der. Det var egentlig de ting, der skete i mine teenageår. Der er selvfølgelig sket meget mere i mit liv. For eksempel, dengang jeg blev 21, det var der, hvor jeg startede vores YouTube-kanal et års tid efter at jeg var kommet ud af min depression. Jeg tænkte jo, at nu er jeg ude af min depression. Jeg vil ikke have, at nogen andre skal komme igennem det, som jeg har været igennem. Så jeg vil lave videoer, hvor jeg kan få folk til at grine, få folk til at le. Og det lader til, at jeg har fuldendt min mission i. I lader i hvert fald til at kunne lide det, jeg laver. Og af hjertet, det betyder alverdens for mig, at I kan lide mine videoer, at I liker, at I ser dem, altså at I deler dem, at I støtter mig. Det. I can't believe you chose me! Hvis det er, I vil vide mere, så kan I jo gå ind og se de her to videoer, Christians barndom og RNC's historie. I hvert fald for denne gang, så håber jeg, I kunne lide den her video. Jeg håber, I kunne lide, at jeg valgte at sidde ned og snakke til jer bare for hjertet af, uden at der var noget script. Jeg håber, det her det er noget, I gerne vil se mere af. Og hvis det er, så må I meget gerne like videoen og dele den med en ven og kommentere, hvad I synes, både positivt og negativt. Og selvfølgelig subscribe for fremtidige videoer. Tusind tak, fordi I så med. I må have en fortsat god dag. I dag, der vil Benjamin gerne ramse nogle ting op, man kan gøre, hvis man er rig. Det penge ud af vinduet. Bare fordi jeg kan. Hvis man virkelig vil pisse nogen af, så kunne man bare læne sig ud af vinduet og vifte med en pengeseddel.